Velkommen til Bryd Tabuet, podcasten til dig, der er ung. Her der taler vi om alle de svære ting i livet. Vi sætter ord på vores tanker og følelser, for der er ikke noget, der er tabu. I korte episoder får du konkrete værktøjer og metoder til, hvordan du kan få det bedre, og hvordan du kan få lidt mere ro i dit hoved. Jeg hedder Niklas Hensberg, jeg er din unge mentor og vært her på podcasten. Så er det blevet tid til anden del af episoden med denne uges gæst. Hvis ikke du har lyttet til første del endnu, så vil jeg kraftigt anbefale dig at gå tilbage til sidste uges Tabu-tirsdag. Lytte til del 1, for vi fortsætter direkte, hvor vi slap fra del 1 med del 2. Og jeg vil ikke sige, at det er lykken for alle. Der er masser, der får det her medicin, og det spiller for dem. De kan få ro på, det er dejligt. De får styr på det, der foregår op i hovedet. Og så er det fantastisk. Det var bare ikke den vej, jeg skulle. Så jeg søger jo lidt alternative veje, fordi jeg vil jo stadig gerne have hjælp. Jeg vil jo stadig gerne... Jeg har det jo på daværende tidspunkt, har jeg det stadig så dårligt inde i, at jeg næsten ikke kan styre det. Så jeg har jo heldigvis nogle terapeuter, som har kontakt til meget af det her sådan plantemedicin og udøver sådan nogle, sådan nogle seancer, hvor man kommer og kan tage de her ting, og så kan man få lov at få sin egen rejse og tage afsted, eller hvordan man hvad man vil kalde det, ikke? Og opleve nogle af de her ekstreme følelser, det kan afgive, som jeg i hvert fald havde brug for, ikke? Er det, hvis jeg forstår det rigtigt, det her alternativ behandling medicin, der er mange, der snakker om, at man får adgang til en bevidsthed i sig selv, som man ikke har, eller ikke kan få, ellers medmindre man tager det her medicin. Ja, jeg vil sige, det er fuldstændig korrekt. Og jeg kan ikke sidde her og sige i dag, at jeg havde været, hvor jeg havde været i dag, uden at have gjort det. Så for mig, det er også vigtigt for mig at sige, for mig har det været alfa og omega. Og man kan sige, måske har jeg været i en tilstand, eller et sted i mit liv, i så mange år, at jeg ikke bare kunne sidde med en terapeut, og komme over på den anden side og få det godt igen, bare ved at tale. Jeg tror, jeg er i den overbevisning, at jeg blev nødt til at gøre noget andet, før jeg kunne komme ud af det her. Som sagt, jernvesten, ikke? Den ville have holdt det på afstand for altid. Altså, der skulle noget mere til at knække mig, ja, end bare at tale. Og det er derfor, det har været alfa og omega for mig at gøre det på den her måde. Og det har virkelig virket for mig. Det har været super skræmmende. Og det har aktiveret rigtig meget ekstra angst inden i mig. Men det var som om, det var det hele værd. Det fik alle mine problemer op i sådan nogle... Jeg kan huske, når jeg snakkede med dem om det, fordi de spørger jo altid bagefter, hvordan var det? Og hvordan var det sidst, du var her? Og det er ligesom om, at dit problem bliver ligesom lagt op i sådan en kapsel, og så svæver det lige op til overfladen, og så får du lov at kigge på det med dine egne øjne. Det er ligesom om, du får lov at se på det her, et traume, du måske har glemt eller gemt. Nok mest gemt faktisk. Gemt væk, ikke? Og så kommer det op til dig, og så kan du se på det med nogle helt andre øjne, end når vi bare sidder og taler her, og jeg skal prøve at, du ved, for eksempel, lad os sige, du skulle hjælpe mig, og du var min terapeut, og jeg skulle sidde og krænge det ud til dig. Det ville jeg ikke kunne, uden at jeg havde fået nogle hjælpemidler. Men det lyder jo også som en kæmpe gave, fordi det er jo det her med, når vi skal bearbejde vores traumer, eller nogle af de ting, der er svære, så bliver vi følelsesmæssigt involveret, så gør det ondt, og så er det lidt svært, hvor hvis man kan distancere sig fra det, uanset hvilken behandling er, hvordan man nu gør det, ja, så er det lige pludselig nemmere at have med at gøre, det er nemmere at håndtere. Ja, lige præcis. Og det er fuldstændig rigtigt. Og det er jo også derfor, der er mange af de mennesker, som har med de her ting at gøre. Får det ud i sådan en meget spirituel ting, fordi der er mange mennesker, der får følelsen af, at de får hjælp af noget, de ikke kan beskrive. Af en kraft, de ikke selv kan sætte ord på. Og det er jo det der med, som du selv siger, at
det er noget andet. Det er en anden kraft, der er inde og hjælpe dig her. Altså, det er noget, der er meget større end dig. Det er det, de fleste de ser, når de kommer ind i de her. At det er sgu ikke kun mig, der arbejder her. Der er sgu en, der arbejder for mig. Hvad i alverden er det for noget? Og så er det, vi kommer ind i det her med Gud, Jesus, at folk begynder at åbne op for de her ting, når de tager det her plantemedicin, fordi at de får en følelse af, at det var måske Gud, der hjalp dem. Og hvad er Gud så? Ja, det er sådan en helt anden snak, ikke? Men det er bare for at sige, ja, det var enormt givende for mig at få den her kraft til at hjælpe mig. Hvad det så end er. Det er meget individuelt fra menneske til menneske. Fordi man kan også sige, at vi har jo nogle religioner og noget tro herhjemme. Og jeg har siddet med alle slags mennesker i sådan nogle seancer her, og nogen siger, de så den ene Gud, nogen siger, de så den anden. Der har været muslimer med, som har sagt, de har set Allah, og nogen har set noget helt tredje. Kan du følge mig? Så vi sidder i samme gruppe, men vi får lige præcis det svar, vi har brug for, når vi sidder i de her seancer. Og det var derfor, jeg blev en sokker for det, fordi friheden i det, det her med, at jeg kunne være fuldstændig, hvem jeg var, det var det, jeg havde problemer med hele mit liv. Og nu sidder jeg et sted, hvor nu kan jeg sige fuldstændig, der er ikke noget, der er mærkeligt her, der er ikke noget, der er forkert. Og alle har hver deres historie. Og det var det, jeg fandt. Det var det, jeg synes, der var så smukt ved det. Ja. Hvor mange gange, hvis du kan huske det, nåede du at være der? Jeg har været mange forskellige steder, faktisk. Jeg har været til en, hvor det bare er mig, der ligger på en briks og ligesom rejser på det her middel, vi nu ender med at bruge. Det kan være mange forskellige, som sagt. Jeg har prøvet mange forskellige også. Men ayahuascaen har jeg prøvet flest gange, og det er den, der har... Det er den her te, man drikker, ikke? Det kan man godt sige. Det er nok den dårligste te, jeg nogensinde har smagt, men vi kan godt kalde det en te. Den smager virkelig forfærdeligt. Man får som regel sådan en lille stykke frugt til lige at tage den dårlige smag. Altså så forfærdelig smager den, ikke? Men det er den, jeg har brugt mest. Og det har været sådan noget... det er faktisk 2 forskellige steder, hvor første gang, der var det meget sådan intensivt, det vil sige hver fredag. Så du afskriver lige et par måneder, og så er det hver fredag, og så kommer du bare. De fleste har et mål med det her, og det er lidt det handler om. Du skal have et mål. Du skal ikke bare komme. Der skal være en mening med det. Jeg siger dig, der skal være en mening. Du skal ikke bare... Jeg har sgu tit lidt ondt i halsen. Det kan være, jeg skal prøve sådan noget der. Så kan det være, det går væk. Det er slet ikke sådan noget. Du skal gøre det, hvis du virkelig gerne vil finde en højere mening med livet, eller hvad man siger, ikke? Og gerne vil et bedre sted hen. Eller i hvert fald føler, du har... Du skal noget andet, ikke? Så vil jeg sige, at det kan virkelig noget. Ja. Det lyder også som om, det var der, at der begyndte at ske en forskel. Mm. Helt sikkert. Kæmpe forskel. Altså, det var det, der kickstartede det hele. Det var det, der gjorde, at jeg turde. Fordi det handler jo også meget om det der med, at når du er barn, og du er, eller barn og ung, det der med, tør du at stikke dig ud? Tør du at hoppe ud af flokken? Ligesom i, lad os bare tage folkeskolen. Du vil hellere blive i klikken, end du vil stikke dig ud, ikke? Altså, du kan også godt mobbe ham nørden nede i skolen lidt en gang imellem. Fordi det gør alle de andre også. Så hopper du lidt med på det, men du har egentlig ikke lyst. Men du spørger ikke om dig selv, om du har lyst. Du er slet ikke der. Kan du følge mig? Og når vi bliver ældre og ældre, og vi gerne vil lære os selv at kende, så tror jeg mere og mere på, at vi skal lære det der med at stikke ud. Være dem, vi er. Og gå med de der ting. Jeg ved sgu ikke, om jeg fik jeg svaret på spørgsmålet? Du fik svaret så fint på spørgsmålet. Ja, okay. Og efter de her ayahuasca-seancer og så videre, der begyndte du at få det bedre, kan jeg høre. Jeg vil faktisk sige, at jeg fik det meget værre. Jeg fik det totalt forfærdeligt. Fordi det, der sker, det er, når alle de her traumer, de lige kommer op til overfladen en gang. Samtidig med, som jeg siger til dig, jeg har det så dårligt, at jeg bliver nødt til at gøre noget andet. Så har man det rigtig dårligt. Indeni. Og så skal jeg fandme også kigge på det her lort. Så jeg kan huske nogle af de gange, når jeg kom hjem og tænkte, hvad er det, jeg laver? Hvordan kan jeg blive ved med at tæve mig selv på den her måde? Jeg føler jo, at jeg smadrer mig selv mere og mere. Men samtidig, så gav det mere og mere mening at kigge på tingene. Fordi jeg kunne mærke for hver en ting, jeg fik arbejdet med, ja, det gjorde nas.
Det gjorde total nas. Men jo mere jeg fik kigget på, jo bedre blev det også. Så det måtte jo også tage med. Og det er det der med at tage det sure med det søde. Hvis du vil udvikle dig, så skal du ud med ind i problemet. Hvis du vil af med frygt, du skal ikke tro, du bare kan kigge på den, og så danse rundt om den. Sådan fungerer det slet ikke. Du skal ind i den. De ting, du frygter, hop du bare ned i den. Det er der gaven ligger. Det er der kisten ligger. Vi skal ned og åbne. Det skal vi. Men det er skræmmende. Og det er også derfor, det ikke er alle, der gør det. For det er ikke for alle, og det er fair nok. Men det var det, der gjorde det for mig, ikke? Jeg skulle ind i alle traumerne. Jeg skulle bare ind og kigge på det hele, ikke? Og det er jo også det, der gør mig til den, jeg er i dag. Der er slet ikke nogen tvivl. Men det er jo også super interessant, det du siger, fordi det er jo det, vi kender fra misbrug. Det er jo fordi, vi flygter fra noget. Vi prøver at erstatte det med noget andet. Vi gør alt andet, end det vi burde gøre. Og det er faktisk, og som du siger så godt, hoppe ind i frygten. Ja. Tage hovedspringet ned. Ja, præcis. Fordi hvad sker der, når vi hopper ind i frygten? Det er det, vi ikke ved. Fordi det har vi aldrig gjort. Det skal jeg ikke bede om. Det er det, vi siger til os selv, apropos dialogen indvendigt. Og jeg vil godt blive ved med at vende tilbage til den her dialog, vi har indvendigt, men den er bare så alfa og omega, den er så vigtig. Fordi selvom der står, vi kender det fra træningsverdenen for eksempel, selvom der står 20 mennesker og fortæller dig, hold kæft mand, det spiller mand, du gør det så godt, og fede løft du har, og du laver den ene PR efter den anden, og det spiller bare for dig, hold kæft, hvor går det godt. Gør det sgu da ikke. Synes du ikke? Nej, det synes jeg kraftedeme ikke. Det er vi altså 20 andre, der synes. Men det er ligegyldigt. For så længe du fortæller dig selv, det er skidt, så er det skidt. Du skal selv tro på det. Sådan vil det være hele vejen igennem. Du skal selv tro på dig. Tro på dig. Tro på det, du gør. Ellers er det ligegyldigt. Fuldstændig. Det har ingen magt. Det eneste, der har magt i sidste ende, det er dig selv. Den dialog, du har med dig selv. Og den dialog kan jo også både være, den kan være rigtig god, og den kan også være rigtig skidt, afhængig af, hvordan man taler til sig selv, og hvad man siger til sig selv, ikke? Ja, præcis. De der ord, de har så meget kraft, eller magt. De ord, du fortæller dig selv, har så meget magt. Men jeg vil også huske at sige, at vi har sgu også brug for andre mennesker. Det er ikke fordi, jeg prøver at sige, at så længe du har dig selv, så er alt godt. Langt hen ad vejen, ja, er det sådan. Og jeg vil sige, det er helt klart det, der er aller vigtigst af alt. Men selvfølgelig har vi også brug for andre. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og det der med at stå op i træningscenteret, og der er nogen, der giver dig et skulderklap, det er det fedeste. Men hvis ikke du kan tage imod det, hvad er det så værd? Ingenting. I bund og grund. Helt sikkert. Kan du huske, hvornår du første gang mærkede effekten? Hvornår stod du i en situation og mærkede den her følelse af, nu er det anderledes. Nu får jeg ikke angst. Nu har jeg ikke den her indre dialog. Kan du huske, hvornår du første gang fik den der oplevelse af, nu er vi sgu på rette vej? Skal lige prøve en gang at gå ind i den, kan jeg mærke. Ja. Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg kan huske, at jeg er i et forhold med en, som ikke er super sundt, skal jeg lige siges. Og det var også med til at knække mig rigtig meget. Altså sådan, det var nok toppen af poppen, eller hvad man siger. Det var det, der ligesom gjorde udfaldet. Og det har også været en af de ting, der har gjort, at jeg har vendt skuden, eller i hvert fald sagt, at det kan jeg slet ikke klare. Jeg bliver nødt til at gøre noget andet, ikke? Og jeg tror, første gang jeg ligesom oplever at have den her styrke, eller ja, det er nok styrke, det handler om faktisk. Styrken til at kunne sige fra. Styrken til at gøre det, jeg har lyst til. Og glemme lidt alt det udenom. For en kort stund. Det var en meget, meget mærkelig fornemmelse lige pludselig at stå med. Kan jeg huske. Fordi jeg var sådan, shit, det har jeg aldrig gjort før. Og samtidig med, at det var fucking fedt, så var det sygt mærkeligt og skræmmende og ubehageligt at skulle gøre det. Fordi sådan,
det var det, jeg aldrig turde gøre, ikke? Jeg turde aldrig at gå min egen vej, og så længe jeg var i flokken, så var det godt, ikke? Og nu for første gang, så sagde jeg nej. Fuck nej. Og så sagde jeg til mig selv, fuck, det var fedt. Det skal jeg gøre noget mere. Og så rullede snebolden. Fordi så gjorde jeg det igen og igen og igen og igen. Og så fandt jeg ud af, for hver gang jeg gjorde det, fuck, hvor er det fedt. Og så begyndte den her lille frygtkugle, som var gigantisk inde i mig før. Den blev mindre og mindre og mindre for hver gang, at jeg bare gik ind i den, piercede den. Nogle gange så siger jeg også, det er en, jeg plejer at bruge til folk, det der med, at man skal forestille sig, at du har et sværd i hånden, ikke? Og så skal du bare stikke, altså pierce den ind igennem den. Så voldsomt man nu lige kan, ikke? Og det var det i starten, der prikkede jeg bare lidt til den, ikke? Men til sidst så ender det med sådan en, fuck nej. Og så får den alt, hvad den kan trække, ikke? Og jeg tror, det er der, det billede der, det der med, nu gør vi det bare, ikke? Det var det, der ligesom altså, ændrede det for mig i hvert fald. At jeg fik styrken, fordi jeg vil også sige det her med, som du spørger mig om, hvad var det, der gjorde, altså, at angsten forsvandt? Jamen, den forsvinder fandme ikke. Måske den gør for nogen, og det er fantastisk, hvis den gør. Jeg tror sgu aldrig, den forsvinder hos mig. Den vil altid være der lidt og lure lidt. En gang imellem er den lukket helt ned, så kommer den lidt op igen. Men det er styrken, der gør, at jeg kommer ovenpå og over tingene. Og når der kommer de her udfordringer, som alle mennesker har i deres liv, så handler det hele tiden om, hvordan vi responderer på dem. Ikke? Hvad gør vi? Hvad er vores strategier? Hvad er det for en strategi, vi bruger? Og enten så er det, du bruger strategien med puha, den der frygtboble, vi lige har siddet og talt om, ej, den skal jeg bare slet ikke, den pakker vi lige ind under gulvtæppet. Den skal vi ikke have noget med at gøre, vel? Eller du kan tage den frem, og så kan du bare gå ind i den. Forstår du, hvad jeg mener? Det kan super mene. Der er enormt meget styrke i det, vil jeg sige, faktisk. For jeg tror også, man skal passe på med at sige, at tingene forsvinder. For mig forsvinder de ikke. De vil altid være der. Jeg kigger bare på dem med andre øjne. Eller med en fornyet styrke. Du har accepteret den, eller du har lært at leve med den. Ja, det er faktisk et rigtig godt ord. Accepten i, at den er der. Og jeg tror, det er der, man sådan skal prøve at komme hen imod, at acceptere de ting, der sker inde i en. Fordi det er sgu ikke altid, vi kan lave dem om. Det kan vi faktisk sjældent. Vi bliver bare nødt til at tage de udfordringer, vi får, så godt som overhovedet muligt. Ja. Hvor er Alexander i dag i hans liv? Altså kontra? Kontra? Og generelt? Ja, den kan jeg næsten ikke korte ned, men jeg skal prøve. Fordi jeg har jo sådan en underliggende følelse inde i mig, at i dag, der er det stort set ligegyldigt, hvad du kaster efter mig. Så skal jeg nok klare det. Den filosofi, den lever jeg rigtig meget efter i dag. Du kan kaste hvad som helst efter mig. Og det var jo den, jeg manglede dengang. Jeg manglede jo en hjælpende hånd. Jeg manglede en støtte. Og man kan sige meget om min barndom, men jeg havde sgu ikke særlig meget støtte i mine forældre. Det havde jeg virkelig ikke. Jeg havde også en bror, der krævede rigtig meget. Og så overgav jeg mig. Jeg havde ikke den der. Som barn har vi brug for, at der er en. Vi kender det alle sammen. Ej, ikke alle sammen. Der er nogle af os, der kender det. Det der med, at i vores helt unge år, når vi er børn, og når vi er unge, at lige pludselig så kommer der en ind i vores liv. Fordi det vi har derhjemme, glem det. Det fungerer slet ikke. Det virker ikke, og det kører overhovedet ikke. Det sejler bare ikke. Men lige pludselig så stikker der sig en eller anden frem i dit liv. Det kan være, når du er 3 år, 6 år, 10 år, 12 år. På et eller andet tidspunkt skal der nok komme en ind. Og vi kan alle sammen, nu hvor vi er voksne, kigge tilbage. Og så kan vi udpensle, hvornår det her det sker. Jamen, da jeg var det her, der skete der det her. Der kom den her person. Den her hjælpende hånd, jeg taler om, ikke? Og den havde jeg bare så enormt meget brug for. Og jeg fik den bare aldrig. Den kom ikke, vel? Og så sidder jeg nu her i dag og kan se alle de her ting.
Og det er jo det, der lidt er med det. Min nedtur bliver min fucking gave, ikke? Min lorte barndom bliver min gave. Til at kunne se tingene. Til at kunne vende skuden. Gøre noget anderledes. Ændre det, der ikke fungerede længere. Og det er igen det, jeg siger til... det er det, jeg siger til folk igen og igen og igen. Omfavn din nedtur, mand. Det er derinde guldet ligger. Og det er det virkelig. Jeg er et levende eksempel på det. Altså, jeg kan sige det. Ja. Jeg elsker min nedtur, men kæft, det er noget lort, der er i dem, ikke? Det synes vi jo alle sammen. Men som du siger, en ting er, at det er nemt at være bagklog og sige, at vi skal tage ved lære. Noget andet er også at kunne vente, se det med andre øjne, som du siger. Altså, der er intet, der er så galt, det ikke er godt for noget. Vi kan altid tage noget med derfra, så er spørgsmålet, om vi vælger at tage noget med derfra, eller om vi vælger at blive ved med at synes, det er synd for os. Præcis. 100%. Den der med, det er synd for mig. Glem den. Lad være. Lad være med at døje, eller lad være med at give den brændstof. Ja, fordi selvfølgelig er det okay at være i det. Selvfølgelig er det skal man give sig selv lov til, når man er i noget, der er svært, men vi selv herover, hvornår vi skal komme videre derfra. Der er ikke nogen andre, der kan gøre det for os. Nej. Så hvis vi bevæger os fast i den her følelse, så flytter vi os heller ikke, så kommer vi heller ikke videre. Ja, præcis. Og det er det der med, når vi sidder fast. Det ligger lidt i ordet, ikke? For hvis du holder dig selv fast i de der ting, så kommer du bare ikke videre, vel? Ja, og jeg hører også, noget jeg hører fra nogle mennesker, det er det der med, at de vil ikke spilde tiden. Det er en sætning, jeg faktisk har stødt på ret ofte på det sidste. Lidt spøjst, fordi jeg lever rigtig meget i den der filosofi med, at der er ikke noget, der er spildt. Der er ikke en eneste ting, der er spildt, hvis du spørger mig. Du vil altid kunne finde et eller andet godt i det, tror jeg på. Jeg føler aldrig nogensinde, der er nogen, der spilder tiden. Der har været en årsag til tingene, 100%. Og jeg tror, det er det der med, hvis man kan vende den rundt og sige, jamen jeg gjorde det faktisk på grund af det der. Nå, men det er sgu da en fin grund. Der er aldrig noget, der spilder tid. Og alt sker af en årsag. Det gør det virkelig. 100%. Der er en årsag til alle de ting, der sker. Alexander, hvis du skulle give et godt råd til dem, der lytter med her, uanset om de har ADHD, om de har angst, om de mangler svar på nogle spørgsmål, hvad skulle det så være? Hvis de har det svært, ja. Og det kan være med hvad som helst. Jeg har lidt lyst til at sige keep going, ikke? Men den er også lidt... Hvad har gjort den største forskel for dig i din rejse, i din proces? Det er jo... Min egen indre dialog. De ting, jeg fortæller mig selv. De sætninger, jeg siger til mig selv om morgenen. De sætninger, jeg siger, når jeg står op. Bitte små ting i løbet af hele dagen. Jeg fortæller mig selv. Som jeg ikke altid opfanger. Og som er helt normalt, at man går igennem en hel dag uden at overhovedet tænke over det. Men man skal bare vide, at den er der. Den dialog, du ikke kan høre, den er der. Og den eksisterer, og den foregår. Og jeg siger dig, den sætter sit præg. Så jeg vil også sige, at nok et tip, jeg vil give med videre, det er, i hvert fald som voksen, hvis man battler lidt med de her ting, tænk over, hvad du siger til dig selv. Det er faktisk ret vigtigt i det her. Fordi det, du fortæller dig selv, det bliver virkeligt. Der er slet ikke nogen tvivl. Altså, det gør det. Hvis du siger, det bliver lort hver dag, så bliver det lort. Næsten hver dag. Hvis ikke hver dag. Og prøv så vil jeg også sige, hvis du siger til dig selv, at det bliver godt, så bliver det altså godt. Det gør det virkelig. Som regel i hvert fald. Jeg er med på, at man kan have dårlige dage, det kan jeg også. Men jeg lover dig for, hvis jeg står op om morgenen og kan mærke, det her det er sgu en shit i dag. Jeg får sgu det bedste ud af det alligevel. Nu giver vi den sgu lidt gas. Så vender jeg næsten 50% af dagen, hvis ikke mere, i nogle tilfælde og nogle dage, så skal den bare overstås, og så tager vi den igen i morgen.
den er jeg også rigtig dygtig til at sige til mig selv. Det er hele tiden det her med at acceptere. Vi har den her dag i dag, vi har det her at gøre godt med. Vi får det bedste ud af det. Vi kan ikke sætte os ned og sige, jeg vil have mere. Jamen, du kan ikke få mere. Kan du følge mig lidt? Jeg sagtens følge dig. Så ja, den snak, du har inde i. Den er alfa og omega. Det er nok det råd, jeg vil give med videre i dag i hvert fald. Nu må vi se, om vi skal sidde her igen en dag. Det kunne være sjovt. Det håber jeg. Det håber jeg faktisk også, fordi jeg føler også lidt, at der er så mange lag i den her snak, og der er så meget at give med videre. Og det vil være ærgerligt kun at gøre det en gang. Uden tvivl. Jamen, skal vi ikke lige summere kort op og sige, at din indre dialog, du skal snakke pænt til dig selv. Ja. Du skal turde se tingene med andre øjne. Ting sker af en årsag. Ja. Og hvordan vi vælger at bearbejde og behandle det er op til os selv. Ja. Og du er et levende eksempel på, 100. hvordan man skal gøre det. Ja. Det der med drop skuldrene en gang imellem, og så bare tage en dag ad gangen. Vi skal fremad, det er det, der er det vigtigste. Og have en plan. Ja, kan jeg høre. præcis. Ja, og den plan, den starter, når du slår øjnene op. Den starter faktisk, når du ligger her i seng om aftenen. Altså, hvis vi lige skal tage den sådan. De 8 timer, du ligger og sover, det er godt, hvor du bare tror, du ligger og sover, men der foregår altså noget, ikke? Og den ruller, den her snebold, ikke? Så alt så meget positivt. Vi kan ikke få nok af det. Fedt. Jamen, Alexander, tusind tak, fordi du vil være med. Ja, selvfølgelig. Og jeg håber, du har lyst til at komme igen. Det har jeg. Helt klart. Jamen, lad os runde af og sige tak for i dag. Vi ses med ven. Tak for i dag, Niklas. Vi ses. Tak fordi du lyttede med til dagens episode. Husk at følge med på min TikTok og Instagram, hvor du får flere konkrete værktøjer og metoder til, hvordan du kan få det bedre i din ungdom. Vi lyttes ved.